Hugo Aabas med mor, jeg er ved at være overstået, Morten. Det er svært at vurdere, hvor meget han når at få, men hvad siger du til din hest indsats? Jamen, jeg synes egentlig, at han gør det okay. De vinder på 0-8-9, og jeg har ikke lige set resultatet, hvad han kommer ind på, men det er det niveau, han er på lige nu, og så må vi jo bare håbe, det bliver bedre fremover af sæsonen, og så forhåbentlig en rigtig god 2017 sæson, eller 18 bliver det så. Nej, 17, ja, 17. Så jeg synes egentlig, det gik fint. Jeg synes, han går en god tid og får en lidt dårlig ryg, men det er ikke nogen undskyldning. Han gik, hvad han kunne, og det er, som det er. Altså, det gik okay, synes jeg. Hvad er sådan en fornemmelse, du tager hjem over med nu? Jamen, jeg tænker lidt, havde Tycoon haft nummer 3 og Musik fik nummer 4, så tror jeg, at det havde set lidt anderledes ud. Så tror jeg, at han havde kommet i top 3, men endnu en gang. Altså, han løber, hvad han kan lige nu, og kommer ind i en... Jeg har ikke lige set tiden, men kommer ind i en rigtig hurtig tid. Så det er det, han kan lige nu, og det er jo bare fantastisk, han er med, og han ikke falder igennem, for det gør han jo ikke. Så. Yes.